Det er en måge. Nej. Det er en flyvemaskine. Flyvemaskine. Du gætter så dårligt. Hvad hedder det nu? Hvad hedder det nu? Det er en får. Det er en får. Hallo. Det er så tydeligt. Paraply. Nej. Det er en mand. Han er oppe i luften. Han har en kappe på. Det er en pilot. Oh. Superheld. Ja. Endelig gættede du det. Det var nemt. Så er det din tur. Hotdog. Yes. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej. Ikke challenge. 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 Kom så. God. Nej! Gummiblyanten! Okay, nu skal du altså virkelig se eftermarker. Så... nej! Kom nu, gæt! Hvorfor gætter du ikke? Bare lad mig gætte, så vinder vi. Gæt nu! Det er noget, man kan spise. Det er langt. Jeg kan ikke se, hvad det er. Du putter det i noget brød. Sig nu noget! Jeg skulle have valgt en anden marker. Hvis du skulle være i tvivl, så det her, det hedder Tegn og Spjæt, og det er mit nye spil.